spiller jeg. Og det er meget interessant. Du starter med, at man bliver taget ind i sådan en hold nu, og så bliver du taget ind. Så får du sådan en lille smule lige når du bliver taget ind. Yes! Det er sådan et rum. Nå, den er... Så op på den ene ende, på den ene skærm, så kommer så den første Jakob. Og han fortæller sig, at det er ret flot lavet. Jeg synes du ikke, det var flot lavet? Så går han, og det er super flot lavet, han går med på skærmen, og så går han og fortæller ham. Så lige pludselig så skifter det over til sønnen. Jeg var også så hører man hans historie fra hans side. Og så kommer Nogle gange så sker det her. og så hører man lige pludselig en brud mellem de to. Som gjorde, at de stiftede hver dag. Hvordan de så bla. Så heldigvis blev de gode venner, der fik børn. Sønnen fik børn. Så var det, så fandt de sammen igen. Du skal have alle laben først. Så det er ikke spread mere. Okay, det forstod jeg faktisk ikke, så det var godt.